så har jeg en rigtig, rigtig god nyhed til jer. Og det er faktisk, at i går fandt jeg ud af, at aspartam og kunstige sødestoffer er under revurdering. Og det er et citat inden fra forskning i forhold til kunstige sødestoffer og risiko for hjertekarsygdommen, resultater fra den potentielle Nutrinet Sante Cohorte. Og det er fra år 2022, og jeg citerer her. Kunstige sødestoffer er til stede i tusindvis af fødevare- og drikkevaremærker verden over. Men de er fortsat et kontroversielt emne, og er i øjeblikket ved at blive revurderet af den europæiske fødevaresikkerhedsautoritet, Verdenssundhedsorganisationen og andre sundhedsagenturer. Kilde er ind fra bmj.com, så det synes jeg bare, I skal vide, og jeg synes, det er fedt. Jeg håber, at det bliver et nej og et forbud mod aspartam. Det håber jeg virkelig, fordi der skal ske noget på det her område her. Aspartam skal fjernes helt fra verden af. Så det er en god ting, at det er under lupen der, vil jeg sige. Så del gerne den her nyhed her, og god aften til jer.